venstre op chikanen. Det er noget hårdt nedbremsning. Her er det valgfrit, men vi tænker, det er venstre op. Det kan godt være, at vi laver det om næste gang. Yes. Højre rundt herinde i chikanen. Omvendt, undskyld. Nu skal jeg se, det var noget forkert. Ja. Og så noget venstre her. Lige ud. Så skal vi til venstre her nede i svinget. Rundt til højre her. Chikanen, den ser lidt bredere ud. Hernede er det valgfrit, når vi tænker til højre. Og ja, det faldt mig meget godt. Ja, det var fint. Så skal vi bare lige ud. Det er ind til højre her og venstre. Så det er bare lige igennem her. Skal vi rundt om her, højre rundt om. Ja. Efter meget ord her. Skal vi ind der? Jeg ved sgu ikke helt, hvad fanden. Her? Nej, det er forkert. Tror jeg. Ja, Det er forkert det her, der står ikke biler henne. Vi skal ud der, ja. Ja, vi skal tilbage igennem. Ikke? Jo. Men vi skal ind bag kejlen der, til venstre for kejlen. Så derinde. Nå, derinde, okay. Det her åbenbart. Det her, ja. Okay. Og så ud her. Og så ud her? Ja. Okay, på den måde. Det var svært at se. Ja, det var det. Og så her. Så skal vi til venstre og tilbage igen. Det er meget lort. Højre hernede. Til venstre her i chikanen. Jeg tænker, vi prøver omvendt. Prøv at køre højre rundt om. Meget bedre. Venstre her. Venstre hernede igen. Vi skal gøre præcis det samme, som vi lige har gjort. Hvad var det? Venstre hernede. Til højre ind i chikanen. Højre rundt om her. Højre i chikanen her. Ja. Ramte den? Ja, det var fint. Den er ikke ventet. Den kører her, ikke? Ja, lige nede her. Og venstre rundt om. Og skal vi ind igen der. Ja, selvfølgelig. Så ind her. Ude ved kejlerne. Og så til venstre her. Ja. Og ned til mål. Så lige ude her. Så skal vi til venstre hernede. Venstre? Ja, venstre her. Vi skal der. Vi skal ind til mål. Og der mod. Ja. Det var lidt sværere. Ja, det må man sige. Hold da kæft. Ja. Det var lidt sværere. Kæft, der var meget lort, hva'? Ja. Men en udfordring. Det skal det være. Kæft, mand. Det var da helt vildt. Fik du varme? Men det var sjovt, de chikaner var lige pludselig svære med at holde dig venstre ind, og man kunne næsten ikke se det. Præcis. Okay. Nej, det gjorde det ikke. Super. Tak for det. Tak. Der ramte vi max-tid. Gør vi det? Ja. Og så har vi Men fordi vi kørte forkert. Ja. Men igen, der var så heller ikke været meget på den her.